Velkommen til Gary Smart. Bare med fodbold, amerikansk fodbold. Mig og Lasse mod hinanden, vi møjer hinanden ned, og vi knipper hinanden i røven. Kæft, det føles godt, de gør. Okay, jeg døde af en eksploderende bil. Der kommer den igen, nej, den rammer mig igen. Jeg skal... What the fuck, den der bil, der var slider i et vindue. Gå væk. Man kan rigtig flyve rigtig meget. Lasse, prøv at, man skal se sig for, hvor man går over vej. Det kan godt til spillet. Fuck bilen. Jeg tager bare chancen at hoppe over vejen. Bolden. Min bold. Hvordan er nu, man skal ind ned? Er det ikke den der skulderskub? Jo, det er højt. Fuck er det, jeg skruer på jeres mål? Ej Lasse, du er dernede. Vi ses meget, fuck. Skal vi helt derop for at få bolden? Nej, men jeg regner med det her, om den skal skrue. Jon! Lasse! Hjælp, jeg drukner, jeg kan ikke svømme. Fy for satan. Nej, hvor er det grimt det her. Hey Lasse. Prøv at komme hen til mig, hvis I vidste noget. Nej. Okay, jeg døde. Okay, jeg så mig for, at jeg skulle overveje min liv døde jeg. Jeg så bolden. Til siden. Hey Lasse. Du var hurtigt med skulderskub. Ja. Lasse. Prøv at komme hen til bolden, jeg vil gerne vise dig noget. Er du der? Prøv at se, jeg vil gerne vise noget, Lasse. Prøv at se. Lasse, prøv at se, jeg vil gerne vise noget. Bare rolig. Bare rolig, jeg skal lige vise noget. Er du klar? Vi ses, motherfucker. Hvem har bolden? Lasse! Jan! Er du efter mig? Og det skal siges, hvordan hvis jeg spiller, er det mega sjovt. Hjælp! For helvede! I coming to you. Jeg kigger lidt baglæns. Okay. Ball, where are you? Vi lever slow motion. Ja, det gjorde jeg lige. Jeg får dig nu, bold. Jeg got you. Vi skal få vores teammates ind i. De rører sig ikke. Jeg lige blevet kørt ned af flyvende hoved, der kom. Det er ikke engang løgn. Nej, hvordan fanden begyndte du lige med en charge? Fuck, der kommer en bil. Hjælp! Nej! Der kom en bil! Ja, jeg var inde i det der mål der! Nej, ikke ud igen. Jeg havde druknet. Er der ikke også andre baner end den? Au! Jo, det er sådan, når runderne slutter. Vi skal fucking tage noget mål. Au! Hvad sker der for de flyvende biler, der engang imellem kommer? Ild i mig. Hvor er du? Hvor er bolden? Hvor er den? Det vil du helst ikke vide. Har de smidt nu over banen? Der. What the fuck? Au! Du kører ned? Lasse, kom tilbage, svin! Fik et. Døde du? Ja, vi skal over i bolden. Fuck you, man! Nå, jeg tror... Jeg kan ikke sige noget til dine venner, der jager mig. Til mig, der jager dig. Er det? Kom tilbage, Lasse, det svin! Fik jeg bolden i mål? Elsa! Hvordan får man bolden i mål? Jeg tror, at målet er, at man løber ned til den anden ende af banen. Nu skal løbe ned til din egen ende igen. Altså nej, du skal løbe ned til min ende, og jeg skal løbe ned til din ende, og det.
Og du var blevet klasket helvede til. Au, hvordan fuck? Lol, hvad skete der der? Hvor blev du af? Hvor fuck dig? Hvad fanden skete der der? Spørg den person der. Lasse, jeg vil gerne finde ud af om det er det, Lasse. Stop lige, Lasse. Jeg skal finde ud af det. Jeg skal finde ud af det. Hold nu op. Hvorfor fuck skulle den helt derned? Jeg er død på en syge måde. Nej, bolden! Der var måde at dø på. No, man! What? Dude. Min teammate er handy. Hvad skete der der? Vi kan bare fyre en anden op i luften og alt muligt. Kom on, nakker dig. Hvad til? Nej, hvordan fuck gjorde du det? Du rørte mig sgu da ikke. What the fuck? Lol. Jeg falder, Lasse. Hjælp. Mit ansigt må i øjevejen. Der er en trappe. Fuck. Au! Kør dig ordentligt, menneske. Jeg dør nu. Jeg dør for all damage. Kom nu. Nej. Nu vær. Hvad sker for næsten alle sammen, de dør for all damage. Fuck. Oh my god. Hvis du får ud vejen, så er du rigtig faktisk bare død. Ikke også? Er du ikke det, Niklas? Nå. Hvis du bare lander ud på vejen, er du sådan cirka død. Du kan ikke gøre andet ud af at dø. Jo. Det var der, nu må tage våben op. Jeg står midt på vejen og ser om jeg ikke dør. Jeg står midt på vejen, jeg dør ikke, Lasse. Det var der, mens han har våben op. Au, jeg blev ramt. Du klikker E. Okay. Lasse, nu kommer kraften efter dig med en motor. Jeg har sgu da en motor, mand. Jeg kaster den. I wanna get a ball in the end. Hvor er det en eller våben? Ingen kommentar til den båd der. I got a ball in the again. Lasse! Hvad fanden skete der? Det løber slet. Hvad fanden skete der lige for din ven? Du bitch! Var det dig, der fløj op i luften? Nej. Boldflyv! Vi ses, Lasse! Det skal ud! Fuck dig! Hvis jeg point? Men jeg kaster nu over banen. Nå. Hvor neder. Kan tænke. Så er det YouTube. Jeg er lige ved at dø. Løb! Rage! Jeg klarer den faktisk fint her, hvor jeg er. Hvad fanden stod bare lige at blive plukket nogle gater? Nå, du er blevet. Bitch. Var det dejligt fløj? Nej. De var døde lige. Det er sådan en flatte, det er altså godt nok nogle dumme måder, imens han dør på. Han prøver på at komme op på deres skyldskål, så går der en bil og booster ham væk. Hvad fuck skal jeg... Jeg er oppe i jeres mål. Hvordan fuck er du kommet derop? Der løber jeg på en bro. Hvor langt væk skal jeg altså? Jeg står helt over i jeres spawn. Hvordan? Der ligger en bazooka. Hvad fuck er målet? Jeg har en bazooka! Nå, men vi skal stoppe nu. Vi ses, YouTube.